nu beder jeg om luftmadras. Det var selv at puste de luftmadrasser her. Jeg har bare glemt at lukke den. Jeg har nu inden jeg satte på. Hvad er det inden eller noget? Ja, har jeg da haft af inden jeg lukker. Ja, precis. Så att det är första. Ja, det kanske vi gör. Vi var ju där förra året. Jag tyckte det faktiskt var jävligt. Lad os høre publikum. Are you there? Tak for det. Det er mig en stor glæde og fornøjelse af en gang her i et solbeskinnet vejr i Herning og byde rigtig hjertelig velkommen til denne afdeling af Europacupen og DM. Jeg håber, at alle sammen har haft en rigtig god dag i går, og vi vil alle bestræbe os på at gøre det lige så spændende og spektakulært i dag. En stor tak vil jeg på det her tidspunkt ret til alle de der frivillige, som har stået bag og stadigvæk står bag kulisserne ude i dag. Uden deres hjælp var det ikke blevet til noget. Skal vi lige give dem en hånd? Tak til jer. Også til kørerne ønsker jeg rigtig velkommen og håber, at vi sammen laver et rigtig godt show. And to the audience, to the drivers from abroad,
warmly welcome to Herning. Let's make a good show and have a nice day and a good day in Herning. Ada hooligans, er I klar til at rumble? Ada! Er I klar? Er I virkelig klar? Godt, så lad os make race. Og vi siger tak til Anders Møller Hansen, og så vil vi lige kort løbe startlisten igen og præsentere kørende, og se om de alle sammen er stået op. Det ser godt nok lidt tyndt ud på banen, men... Ja, lad os sige min over i hånd og ønske dem alle sammen held og lykke. Det er så spændende at sige, hvem kørende, der i dag skal have lov til at komme op og krydse og kramme en P-pumpe, som maksimum ikke noget større brændstofpumpe end en Bosch P-pumpe. Og det er som sagt en helt ny klasse. Dansk Traktorpuljen har åbnet for måske at gøre plads til traktorer, der ellers har kørt. Og det er Claus Fej, der er chauffør. En John Deere, tysk John Deere 30 eller 3140. Og nu skal det lige siges, at i går, der var der nok nogen, der blev lidt forskrækket over, hvor meget tid der er i banen her i Herning den her weekend. Så der var nogle af traktorerne, der simpelthen faldet. Og det er så her, jeg skal fortælle jer, at hver gang vi starter en ny klasse her, så er første traktor, der skal trække, det var alligevel et helt forkert gear. Eller der var ikke lige lavet tryk nok på, eller omdrejninger nok, der vi kan finde de sidste forbedringer til at komme med i finalen. Men ellers så er det grundlæggende kun et forsøg til at kvalificere sig, så det er bare med at have tingene i orden fra starten, hvis man skal have en chance for at komme med i finalen. Vi er klar med Queen Hope og Bjarne Lykke Hansen, og ja, det er det samme billede her. Ja, det var det var. Sådan, værsgo. Han kan holde omdrejningen op i længere den her gang, og det ser noget bedre ud. Og omkring de 70 meter, så må Queen Hope give op. Glæden er blevet for tung at slæve fremad. Det kunne være spændende at se, om man kunne få til at virke og passe sammen. Jeg tror, han får et træk med det samme, hvis han kan. Det kan han ikke alligevel, fordi nu tabte han faktisk sin ildstukker. Og det er så på jeg vil prøve at der er noget belastning på, for at motoren den kan bestille noget. Men det valgte han så åbenbart at sige, at jeg er klar igen til hud. Så ud som om det var den lavt tid, han lavede ud, men jeg tror simpelthen, han prøver på at file den på koblingen så lang tid som muligt, så han lige får lidt fart på den slutter. Det ser ud som om, at den
glider faktisk i koblingen til sidst, selvom der er hylden i turbolæren, så står hjulene stille, og det betyder, at kraften den forsvinder i koblingen. Så op i varme, så det er godt ud, hvordan vi skal justere sig bedre til næste gang. En træklængde på vel 90 meter. Og det er lige nøjagtigt at se om lidt op på resultattavlen. 92 meter og 69 centimeter. 92 meter. Alle træklængder bliver målt med laser op i Samsung-vognen for enden af bag ved endevolden. Så er vores laserchassør og laseapparatet, så tager vi en første noget, der nok lige trænger til at blive kigget lidt på. Og hvor nok lige bliver kæde sig forløb i ham Claus Feig. Og så er det Bjarne Lykke Hansen igen, som jo blev prøvetrækker, fordi de givet slæden op og gjort den lettere. Så må vi se den her gang, om det så skal blive muligt at lave et pull. Og jeg tror så, at nu valgte Bjarne for lige at prøve at give højere, og det skulle han nok ikke have gjort. Fordi nu blev den så svært. Vi skal selvfølgelig først have overragt pokaler i farmstokklassen, inden vi går i gang med 2500 kg modificeret. En tredje plads i farmstokklassen. Tredje pladsen. Nummer 2 med en træklængde på 29 meter og 70 cm. Bjarne Lykke Hansen og Green Hope. Vinder af farmstokklassen, Claus Feig og Hul. Skal vi give dem et ordentligt klapsætte? Første DM i den nye klasse i den traktorpulling, 3500 kg farmstok. Mere, så vi kan få lidt mere fart på deres traktor til næste DM, som foregår den 26. maj og i Aarhus. Og det ser ud som om, at de er sådan lige ved de sidste justeringer af slæden. Som sagt, der bliver lagt... Jeg må gerne komme herop til stikkerovnen. En melding fra Uleborgen. Viper, som var første, har bedt om at måtte rykke ned i startlisten på grund af startproblemer, og derfor er det næste på startlisten, det er Volvo. Det er ikke lige, hvorfor det ikke er en højt løftet forhjul, og det vil jeg garantere for, at vi kommer til at se ham et øjeblik også. Vælger at tage det som et prøvetræk, fordi du rykker 6 klasser ned, og så kommer de ind og laver et nyt første del med forsøg. Så er det Dion Fessel fra Holland. Og det er det resten til. 89 meter og 55 centimeter. 89 meter og 55 centimeter. Men for de Young Special, så var det desværre lige udenfor. 89 meter og 55. Der er altså lige en traktor til at vurdere ud fra.
Og så er det også sidste gangstykke, der skal fires om. Og Isotop kommer til at Wie du schon sagtest, finde mig. Jeg kan se, at det der alle anderen laufen ruhig. traktoren kom ud. Stoppet det sidste var et nødstoppet faldt ud. Ich habe mal hinten reingeguckt, Alle das sah nicht traktorer er abfeuerlich aus. monteret med et nødstop. Ich hab's Med mir schon en gedacht. drejer til slæden, så for det første i tilfælde af, hvis nu trækkæden eller træktøjet skulle blive revet af, i aller værste tilfælde blive målt til sidsten på vejeren på slæden. Den er simpelthen blevet brugt ud under det hopperi. Isotop-bilen eksperimenterer lidt med baghjul, har egentlig en temmelig tung motor, som er blevet brugt i 46 eller 52 liters dagvolumen. Ja, det er bare tæt på. Og ifølge startlisten, så skal det komme i ørene, men vi har jo lige vejhold, som er startproblemer og rykket 6 pladser ned, så derfor kommer det. Han har nu muligheden for at tage et andet forsøg. Er jo imellem de 500 meter. Men skal vi ikke lige give ham det? Der er et stævne sidste weekend i Tygtorp. Smadrer begge traktorer. Den er klar igen. Pul! Tak for en kul spejder, og sidste weekend til der er i stedet, der er et af en motor på en spejder, men meget lidt tog. Så er det klar bane til lidt Kofiøre. Og den kommer til op på inden af banen. Så hvis man nu hedder P. Christensen og kan
Så skal alle hilse sige, der kom gang i løbhånda. Så læg Kofiør et ordentligt klapsalve for et rigtig flot og indtil nu tror jeg, det er hurtigste fuld pul, vi har set. På banen Steve. Mad Max fra Holland. Egentlig en DAF lastbilmotor, men teamet har bygget den fuldstændig op, lavet anden topstøt. Nej. Og det er nu ikke sendt, men så husker jeg selvfølgelig forkert. Det er stadigvæk en DAF-motor, men den er også stadig på dieseldrift. Men 56 meter og 35 centimeter blev det til Mad Max. 56 meter og 35 meter. Den næste traktor, vi skal på banen, det er Green Spirit. En traktor, som det er lige at se på en natten af lastbilen. Stadigvæk ikke er malet. De er blevet færdige med at bygge på den, så se at køre på banen nu. Men der mangler lige et maling. Og imens så skal vi selvfølgelig lige give chaufføren på Mad Max en ordentlig klapsalve. Men ham får vi ikke. Og de blev faktisk nummer 2 i går med deres anden traktor. Så er det Wilding for Sag. Deltager de jo topklassen med kombiumpiller og har så her nu bygget, importeret en ramme fra USA og bygget en helt ny traktor. Så skulle vi ikke lige give Stefan Kronwald og Wilding en ordentlig klapsalve. 82 meter og 67 centimeter. Den har altså investeret i en ramme. Og det er faktisk på frem. Jo. Det vil ikke rigtig lykkes i dag for Kim Schultz. Han er hvorledes det skal passe sammen. Det er motoren fra den anden lille puller. Ghost nummer 3, som vi står på. Der er kommet på rammen af den modificerede traktor her. Og jeg er slet ikke i tvivl om, at vi nok skal få det til at fungere til traktor. Og det er så Volvo, som jo var på næstbanger.
Og så var der vist fuld pulle til Voldsom Volvo. Så endnu en dansk traktor klar til pull-offen. Vi noterer Voldsom Volvo for et fuld pull. En helt klar forbedring på godt og vel 5 meter i forhold til første trækning. Ja, det går noget voldsomt for sig med Herbie her. Traktoren. Mangler vi en enkelt traktor. Viper har muligheden for at lave et andet træk og se om de kan gøre fighting start på efter. Og det er Green Monster, der ligger dobbeltpull-off, så traktoren skal ud og køre endnu en gang. Nu skal man med den slags lige stå i ret vigtigt fra målplads for at se, om det bliver flyttet eller ikke der. En lille anden så længere måske. En 6-7 traktor endnu, der er blandt de 3 danske. Og så, ja, hvis nu han er heldig, så sprang han kun ud af gear for ham. Så, ja, hvis der er en, der kan trykke det der.
chancen for at gøre, så kunne det godt være den næste, der er på vej ind på banen her. Det er tæt på. Skubbe Black Power og Green Spirit ned ad skamlen, det tror jeg ikke. Det lød slet ikke godt. Jeg tror i hvert fald godt, at Dennis Juhl, som vi lige har på banen først, Søren Jacobsen, han kan i hvert fald godt komme ned og være klar til fredag igen. Og et rigtig godt træk af Dennis også. Der skal arbejdes noget med bremsepedal og retspedal overfor, men holder den inden for de tipstreger. Og en taktlængde så nu omkring godt 90 meter. Men det er nok til at komme med på skamlen i top-sammenhæng. Så tager vi for hele klassen totalt til sidst. Med champagne og nationalflag og den lukkede Hullegård forbi og lukker også i pausen. I er velkommen til at med i den åbne Hullegård, nærmere på materialet dernede. Vi skal have pokaler i Dayton Modified Euro Cup class. Third place, best length of 95 meter and 61 centimeters in the pull-off. Frank Bartolomé und Lekoffier. Second place, best length, 96 meters and 49 centimeters in the pull-off, Jeffrey Costagna and Green Spirit. Og nu, hoppinger på Herning Bulling Arena. 101 meter 31 centimeter i pull-off, mine damer og herrer. Vinder af 2500 kilo modificeret Euro Cup. Paul Eriksen og Black Power! Og så skal vi synge. Det lykkes! Skal vi give en ordentlig klapsalve? Og så ser vi egentlig helt, at vi spiller lidt af det der champagne, inden vi går ned nu. Nej. Sådan skulle det ikke være. Det skulle egentlig stå i regler, sådan noget, at det skulle spilles i går.
Så vi tager en pause nu, vi fortsætter med postdoc-klassen i UCOM-sammenhæng og DM. Startliste med næsten 20 traktorer, men som sagt, vi er lidt tilstående helt tilbage fra middagspausen. Men vi ligger i hvert fald kår i 3500 km brugstof. Og her er det både kommer og sten. Og du kan se, at han er på vej ned. Og lige tog du den op fra tribunen her. Du har sat dig der, du sidder for. En del af dem, der kommer i finalen. Og dommer og sædefolk, de står. Ja, de er oppe nogle brændstofpumper, de her brostokker, nogle af dem. Den er så stor og voldsom, at det giver med, at de kan give let nok, når de skal gå i tomland. Temmelig voldsomt i motoren for, at det kan lade sig gøre. Afbalanceres og afvejes. Alt håndterende. Det er rigeligt. Endnu bedre fat i banen, de her traktorer, så slædefolk, de skal have mere belastning på, end de plejer. Det var faktisk en af de ting, slædefolk, de lærte i går, at banen der var så meget bid i, at der skulle en del mere belastning på, end det de var vant til. Så jeg tvivler på det, hvis du kommer noget bagpå, og jeg synes, der var nogen. Hvad var nu det? Det er rigtig godt med en masse omdrejning og julen giver ikke gas, så det mærke. Så den står ikke. Og vi ser tilbage i Hytteborgen.
altså ned i omregninger, men hold turbotrykket op, hvor det er svært, og fik det med ud over de 100 meter. Fuld puls i gang der. Det skal nok blive en kanon. Og alt det her, både Euro Cup og DM, vi har kørt over en sæson med flere. Så er det Bad Boys Høj fra Holland, ikke med Karin Hendricks, men Venne Manders der bag regnen i dag. En masse færdig til 11.50 med det 8 meter. Ja, den finder ikke at pæne af hunden. Det er 8 meter, der er helt til sige. Ja, lige en 1500 meter, men man kan godt være lidt tvivl, om det er nok. Det tror jeg faktisk ikke. Men det er i hvert fald over 90 meter. 97 meter og 44. Så vi har en chance til, at vi kan løbe til 18. Og det er 97 meter og 44 til skat. Og det er sammen, der hedder pludselig involveret. Og det er helt sikkert, at når vi kommer til på Nordsyn, og i 3500 km, så bliver der presset til det sidste. Skal vi lige give... Nu fortalte jeg, at de skal ligne landbrugstraktoren, der er bygget over landbrugstraktoren, de ser ud på marken. Det er dog tilladt at opdatere den på modellen. Det samme med valgfarme er også oprindeligt. Så er det lyst til at være der, så er det højere. Jo, det var vist ikke helt løgn, det der med, at vi The Eagle fra Finland med Johannes Ørn. Også en Alfa, men en lidt ældre model, i hvert fald er udseende. Og der var nærmest perfekt. Hvad er nu det for noget? Mens
skal vi nu ikke lige give næste angående noget i klapsalg alligevel? Ja, vi håber, at han kommer ud og så må hun ja, man kan også sige, at William Foster er 12 punkter op, men han får noget mere, fordi det var sket et eller andet. Om det var en turboslang eller noget, der sprang, eller det måske de kunne også være nødstopklappen der. I William de første år i kampstanden af hans flotte AC 270. Hold da op. Ja, det ligner da bare lige sådan en lille stort superting nede bagved, og så lige til at trække råd op om det er jo sådan noget, men jeg skal da helt så sige, den fremad den gode, som jeg har det. Lige indtil omkring de der 90 meter, hvor det så sagde en dumme lyd. omkring. Målhængende nok til fuld bud. Ja, det er lidt i tvivl. Uanset hvad, så vil jeg lige en lille syn af den flotte lakering på bænken. Må sige, det ser bare kanon flot ud. Den flotte case fra Holland, White Toe. Det kan nu ikke helt kaste af 9 meter og 85. Wow, nå. Det var bare lige for at og det er udstykket før model Kakkeloven før. Men den der ekstra pæne alfa, det er Doris, der er på vej. Jo, der skulle arbejde på sagen, at den var der noget urolig lidt sådan lidt væk på den der sidste meter, men ingen problemer med at få de over de 100 meter.
Så er vi ved at være klar til Gejl Special med Poul Gejl bag rattet. Vi er klar til bagboldstøj. Det er den andre første træk, der er 5 meter til bagboldstøj. Og så er der klar bane til The Eagle. Første kamp, der var på 8. Nielsens første træk var på godt 93 meter, og så mistede turboladeren pusten, til om han kan holde trykket op lidt længere den her gang. Vi er klar til Blue Bambino. Nu så en rigtig flot forbedring. Og det var 15 cm. 96 meter og 75 centimeter. Så var vi færdige med anden kamp, dem der havde mulighed for det. Og det vil sige, at vi skal have gear taget om, og så skal vi lige straks til pull-off. So, well, what else? Yeah, you talked about the variety in the classes. What's the biggest thing that's differs from the pulling in the US else besides that? The music you guys play during the whole event, you never do that in the US. Only I've seen it done over here all the time now. When the music's always going, it's just not done in the US. We always got at least 2 announcers talking about something all the time.
but no music. So that's kind of different, but I enjoy it. It's a different twist. Thank you very much. Enjoy your stay in Europe, Terry, and thank you. Terry Vicky, han over, tak selv. Det er Harald som håndværk fortæller, det er en af de bedste spor i hele verden. Det kunne takke os på. Vi er klar til pull off i Polstok. Vi lægger ud af Tilsag. Sådan, mine damer og herrer. Nu har vi forlænget banen med 10 meter. Altså målstregen er først ved 110 meter. Cæsar holder ud lige omkring de 100 meter nu. Så skal vi lige have laseren ned, 99 meter og 44. Og det tror jeg, det bliver en af de svære at slå. Men lad os se. Men måden til, at der skal ud og trække i finalen endnu. 99 meter og 44, der sætter vi i hvert fald det ternede målfag. Og så tror jeg nok, Pace var spændt godt og vel for. Der var et eller andet slangeværk, der noget, der havde hul på, og hul på noget af vand. Vi kæmper vi gerne, der bliver baseret på 83 meter og 20 centimeter. 83 meter og 20 centimeter, det er det gerne. Ja, med tog. Helt som det drejer på Sigma Power. En trækning på 89 meter og 93. Næsten 10 meter op til Sønneke. Ja, det er bare langt op til at tage noget målfag. Og nu er det givet, at vi skal have en politikcenter på 2 fragthold lige omkring 90 meter mærket, og en enkelt ude på godt 99 meter. Er de 3, der ligger i spidsen indtil nu. Along
Så kommer afgørelsen her i 3500 kilo. Hos op. Johanne Herlevig mod resten af feltet. Ja, nu er der lige ved at blive lidt nervøs på den der anden plads til Bjørn Bære, må jeg nok sige. Men vi får ikke tre valgsvar på Gammel Peter. Ej, det er tæt på. Ej. Ej, det må vi ikke. Ej, det er også ærgerligt for Bjørn Bære-teamet. 98 meter lige ud. 98 meter til Doris. Rigtig flot kørt af Johanne Herlevig. Og fik så lige Michael Alsgaard og Johanne Herlevig til fremoverrækkelse. Vi skal også have Jakob Jensen og Bo Svendsen. In the pull-up, Michael Alsgaard and John Deere. Second place, 98 meters in the pull-off, Johanne Herlevig and Doris. Matti Herlevig er 6'er! Og er så den finske nationalhymne. Congratulations! Can you give it all to the coming? Så skal vi til dagens sidste klasse, 3500 kilo modificeret. For det første selvfølgelig bliver der kørt om DM-point. Derudover har vi sat nogle ekstra præmiepenge på højkant for de udenlandske. 4 turbiner med i omegnen af 1700 hestekræfter per styk. Altså næsten 7000 hestekræfter sidder der på R-stykket. Første del er på et Black Cup.
Så er vi klar til Fox Martin Larsen. That's why there ain't that Ja, den næste dragt. Og de to øverste måske. Og ifølge programmet, så skulle vi være ved enden nu med første gennemløb. Det er vi ikke. Vi har to efterhold, om det holder op i Udegården også. Og alt ting har vi set en gang før i dag i 25 modificeret.
så nogle af de traktorer, der skal ud og køre pull-off, de vil godt lige have lidt ekstra tid til at køle motoren lidt ned igen. Så vi tager måske lige 10 minutters kort pause, inden vi går til pull-off. Og vi er færdige med de gode indledende runder her. Så er det lige 10 minutter. Så ud som om han selv lagde gassen ret fint her. Det var lidt sådan, holde det lidt på banen. Og vi kunne da håbe på, at de forbedrer den der stilling. Faktisk de første gang var på de her musikere og dumstændinger. Ellers har de 4 traktorer, der er i god grund. Det er Black Power, det er Fox, det er Løsbøl Klein fra Holland, og det er Kuba fra Sverige. Så er vi klar til sidste traktor i finalen. Erling fra Tyskland. Jeg tror, der er smidt forbindelse til bagtøjet der. Der er lige et meld. Der er en hjemmeside, der hedder pto.nl, hvor man kan se deres stævnekalender. Og der er blandt andet stævne i Lokken den 11. august, som er et af de gode steder. Så hvis man nu skal på ferie der, så kan man tage en tur derned og kigge. Det var til. Og så her nu, inden vi lige kommer helt til vej henne på weekendens stævne, så vil jeg da godt lige huske på, at alle de her firmaer, som nu har støttet os på den ene eller anden måde, nævnt i programmet, og I kan se materialet, der kører rundt om. Og musikalsk skal vi lige nå endnu gang at spille en plade til de... Det er jo en nordmænd, der er taget her på Herning Pulling Arena. De er stadigvæk tørstige. Er der stadigvæk? Skal vi egentlig give bare slipting en ordentlig klapsalve for det?
skal efter planen køre 3500 kilo modificeret resten af sæsonen, og han har fået lov til at få et ståltræk her i på konkurrence for at se, hvordan det går med det. Men vi skal først have overrasket pokaler i klassen her. Så vi skal have Martin Larsen, og vi skal have Lars Linding. Det er on his way. Så er det godt. Og nu, det er vinder på Herning Bulling Arena. For tredje år i træk vinder 3500 kilo modificeret. Fast lifting of Whispering Giant! Og efter de pokaler også, kære damer. Jo. Kør med pokalerne. Congratulations to you. Tillykke. Så er vi ved vejs ende med Jubelkop på Herning Bulling Arena. Her er det kronologighed, man skal ud af parkeringspladsen. Der er det der skolenvej fra Herning Bulling Arena tilbage på vej ind mod byen. Men det kronologighed, så går det også. Vi kan også gå en ekstra tur rundt på Hyttegården. Eller besøge vores studiebåd. Så håber vi ses igen på Herning Bulling Arena den 8. og 9. september, hvor der er årets højdepunkt, nemlig Europamesterskabet. Ellers så er det kun én ting tilbage. Det er Du er en, man aldrig glemmer.